Jeg går over til Susans hus. Jeg slendrer roligt ned ad Thorkild Christensens allé. Hvad må der gemmer sig bag ligusterhækkene? På en trappesten sidder en gammel mand i lasertøj og drikker solbærrom. Han har syet en vindjakke ud af ispapir. Hans skæg er filtret og fyldt med snot. Folk de kalder ham Grimme Ole. Jeg synes han er smuk. Fire forældreløse indvandrerbørn står og tager speed i en carport. Foran dem ligger en selvdød gråsburg. Et symbol på de ofre storbyen kræver. 2 bevidstløse alkoholikere ligger og tager crack i rendestenen. De har lavet et jakkesæt ud af selvdøde gråsburg og limet det sammen med snot. Jeg synes de er smukke. Going over to Susan's house. I can't be alone tonight. 3 forældreløse alkoholikere sidder på en udbrændt scooter og tilbyder mig et blowjob, hvis jeg vil låne dem penge til en overdosis. Fortabte sjæle i storbyens affaldskværn. På den anden side af gaden prøver en heroinafhængig bankrøver at smule 1,5 million kroner ud af den danske bank i et plastikhylster, som han har stukket op i røven. Jeg synes, han er smuk. I ruinerne af en udbrændt bygning sidder 3 forældreløse gråsburgunger og tager en overdosis, som de har bygget ud af snot og gammel bøfsandwichpapir. De griner hysterisk, da de skyder det grisede Steff Holberg-papir ind i venen under den højre vinge. Jeg tilbyder dem et blowjob for at hjælpe bankrøveren på den anden side af vejen. De synes, jeg er smuk. Going over to Susan's house. I can't be alone tonight. Kærlig hilsen, Siljan Kås, 2500, Hanses Bagfra.